Snore her. Og ja, jeg laver Let's Play Terraria. Ja. Det er en lille Let's Play, og jeg ved ikke endnu, hvor stor den er. Jeg har en forventning, men... Nej, bitch. Nej, du går ikke dernede. Det var godt. At jeg lige gjorde sådan, at den ikke kunne. Cut the wood. Wood, cut the wood. Hvorfor gjorde jeg det? Shit. Laser healing potion. Silver coin potion. Ooh, what is this potion? Oh yeah, I got a potion. Whoop. Touch. Ui, on chest. Anklet, den tager vi på. Housing. Anklet. Der er slet ikke noget. Night Dawn Potion allerede. Det er godt. Nå, det så ud til, at vi ikke kan komme op til ham igen. Så skal vi tage at bygge. Hugger lige noget sten, det kan man få brug for. Der.
Jeg kan være meget stille. Jeg bliver nødt til at hugge der træer, fordi ellers så kan jeg ikke bygge noget hus. Og her vil jeg bygge mit hus til her. Nu ved jeg ikke, hvad han hedder. Det kan jeg ikke se, når jeg ikke er ved siden af ham. Dumme blå slime. Blå slime. Optifine. Okay. Ikke kom an, små bæster. Der er 4 mod 1, det er unfair. Det er ikke fair play. Til gengæld så skader jeg måske 8 gange så meget som dem. Klik, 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 klik. Der. Oj, ikke kom i nærheden, slime. Ja. Hoppa. Kom, Anton, hvis du tørklæde. Oj, var det bare heldigt. Der. I laver det her til ham. Oh shit, nu skal jeg skynde mig. Vi skal bruge en woodenhammer. Og vi skal bruge crafting table more. Og vi skal bruge en chair. Og vi skal bruge 1, 2, 3 døre. Og så skal vi bruge en masse af dem der. Cykler en masse. Okay, sådan. Og stone wall gider jeg ikke at lave lige nu. Helst bruge sådan en her. 8'eren. Der. Kom nu, please. Sig det. Der. Og så skal der wall. Så vi har der.
Okay. Så er vi kommet til mit eget værelse. Det har sådan set været ret længe. Vi skal bruge fakler. 1, 2, 3, 4. Og det går lige til der, fordi det ser grimt ud. Og så gider han ikke at komme op på værelset. Houses. Der. Ja, sådan. Der. Og så kommer han herhen på et eller andet sjovt tidspunkt. Furnace er altid finere. Og med den der kan vi lave hvad? Hvad skal vi lave hele natten? Kan ikke rigtig gå udenfor, fordi så bliver vi dræbt af mobsene. Vi tager... Vi build. Nej, we must out. To find out what I need. Og ja, op det... Jeg er så lortet, mand. Ja. Og kom så blue slime. Der. Den døde. Okay. Så make... nej, jeg hader zombie-lydene. De er så... Adok. Okay, lad os komme ind, fordi at nu er der en zombie, der prøver at bryde ind. Det kan den lige få lov til. Kan du ikke bare stå og bukke ligesom normale zombier? Sådan der. Kan du bare stå der og bukke? Nu tror jeg, vi har nok træ til at bygge det, jeg vil. Jeg vil nemlig have sådan et der svær i stedet for. Okay. Ups. Laver vi også lige en bue. Vi kan lave en skål. Lige så godt. Kan jeg ikke huske, hvordan man laver pil? Jo. Går vel nok. Okay, så kan vi gå ud og nakke everything. Okay. De der dumme zombier, der står bare og bukker. Kom så små monsters.
Nej, det er løgn. Det er... Yes, en meteorit. De er simpelthen det sejeste, man kan få. Så kan vi til at få lavet nogle rigtige tools. Altså tools, som der kan virke. Sådan nogle tools kan vi komme til at lave. Okay, så går han videre, og hans hus. Kover! Så kan vi endelig få kover, og så kan vi få... Men når vi får det der meteorsten her ting der, så kan vi bare nakke alt. Så kan vi få motorsav og alt det der. Det er så lækkert. Til gengæld bliver det måske lidt halvsvært at finde det. Okay. Vi har fuldt liv igen. Nå, nice. 0. Og then we go. Og han er inde i sit hus. Og så kan vi jo gå på ekspedition imens. Gå lige igennem hans hus. Og han har fået døren til at bukke. Au. Nej, jeg vil bare ikke dø igen. Vi dør, hvis vi går den der vej. Nej, nu kommer jeg til at drikke min potion. Oh no. 2 touch.
Okay. Så er der mere. Njum. Lad os numme det. Jeg tænker, at der er ting og sager. Nom. Nå jo, vi skulle måske også tage chestene, fordi at de er rimelig meget værd. Man skal bruge iron for at lave dem. Det var stone. Og iron, det er sådan faktisk halvt special. Et spyd. Det skal vi bruge. Spætter. I stedet for mit wood. Sådan der. Spætter. Oh shit, det var den der angreb mig. 5. Død. Oh yeah, jeg fik den. Det er så godt lavet. Oh no. 5. Ja. Jeg tror, I må beklage, men jeg tror, jeg skal til at sige, det er slut for i dag. Ses.